I dag er der lidt product placement, fordi i dag der skal vi lave Nutella. Og hvis jeg nu havde skrevet, at vi skulle lave en smørbar creme af hasselnødder, så var der godt nok ikke særlig mange, der nok fandt den her video. Hej. I dag der skal vi lave Nutella, så derfor har jeg fundet min blender frem. Jeg bruger meget, meget sjældent min blender. Når man har en minihakker, så er det meget sjældent, man har brug for den. Men i dag der skal vi simpelthen hakke, blinde nogle hasselnødder så meget, at olien bliver hævet ud af dem, og de bliver flydende. Så derfor har jeg fundet den gamle blender frem. Så kig med ind her, så laver vi noget Nutella sammen. Til Nutellaen, der skal vi bruge 80 gram ristede og afskallede hasselnødder. De her er ikke afskallet endnu, men det gør vi lige om lidt. Så skal vi bruge 30 gram olie. Det kan være en hvilken som helst olie, bare den ikke smager alt for meget. Vi skal bruge 200 gram sukker og 30 gram kakaopulver. Og så en halv teskefuld vaniljeekstrakt eller vaniljekorn. Det første vi gør, det er at riste hasselnødderne over i ovnen i 5 minutter. De har fået nok, når skallen den revner lidt og bliver sprød. Og så skal vi bagefter gnide hasselnødderne mod hinanden for at få skallerne af. De afskallede hasselnødder putter vi i blenderen herover, og så blender vi dem til, de først bliver til en grov mel, og så fortsætter vi indtil de bliver en lille smule flydende. Når de så bliver lidt flydende her, så tilsætter vi olien lidt efter lidt, mens vi blender. Og til sidst så tilføjer vi sukkeret, kakaopulveret og vaniljen, og så blender vi bare indtil vi har den færdige Nutella. Så er det bare at tage det færdigblendede Nutella her og få det over en skål.